Who? Stærk. Jeg sidder her med Camilla og Camilla og Camilla. hvad er din opgave til Surfjoint? Min opgave er at stå i bar, okay, sammen med nogle veninder. Ja. Og hvad med dig, Camilla? Det er det samme. Ja. Hvorfor står I i bar til Surfjoint? Sidste år der blev vi spurgt, om vi ville, og så var det bare rigtig fedt til Surfjoint, så har vi spurgt, om vi måtte hjælpe igen. Ja. Så det var bare... Camilla? Er en del af surfmiljøet, eller hvad er vi sådan betegnet selv? Altså, jeg har nogle venner, og jeg har nogle bror, der også surfer, men nej, ellers ikke. Altså, det er ikke sådan, det jeg selv gør mest i. Okay, så det er bare fordi, at Surfjoint er fedt, Camilla? Ja, det er okay. Det. Kanon. Ja, stærk.